1, 2, 3. 1, 2, 3. Hej. Hej Olga, hvad så der? Vores fine ven. Du skal gøre sådan her. Du skal gøre sådan her. Det bliver Olgas. No. Det må Hallo, vi gør det sådan her. Ja. Så, vi har pistoler, og vi er ikke bange for at bruge dem op i dig. Hvad? Op i dig. Okay, hej Olga. Hej Olga. Du er 14 år nu, oh my god. 14 hele år. Ja. Oh my god. Lige lidt. Okay, så det er i dag, du fylder faktisk 14 år, ikke? 14 plus. Og så vil vi gerne til tillykke. Og vi hedder Marika og Sasha. Det er mig. Hvad fuck er det der på min computer der oppe i hjørnet? Jeg ved det. Hold kæft, hund! Jeg er bare støge. Hvorfor går vi tilbage her, så ligner vi sådan nogle fede McDonald's-typer? Ja. Jeg synes... Ja, ikke du. Det skal jeg nok lige måde. Ja, mor! Oh my god. Oh my god! Hørte du hende lige? Okay, så vil vi gerne sige tillykke. Tillykke. Okay, du er min bedste veninde. Og min bedste veninde. Du er simpelthen vores bedste veninde. Så jeg gider ikke dele alt med dig. Du deler... Hvor er du klar egentlig? Det mente hun ikke. Jeg håber ikke, hun mente. Linkekonkurrence. Det er jo faktisk helt vildt dårligt til. Ligesom mig. Shit! Jeg begynder at græde. Prøv at se, altså. Man må ikke græde. Wow. Okay. Jeg mødte dig første gang på Karlslundgård, men der talte vi lidt sammen. Og så talte vi ikke sammen. Og så talte vi lidt sammen. Det igen. Og så talte vi ikke sammen. Og så talte vi lidt sammen igen. Altså jeg tror sgu nok at... Nej, jeg ved det ikke. Okay, den filmer. Jeg mødte dig også der, ikke? Men vi snakkede heller ikke så godt sammen. Jeg kan godt lide dig. Og jeg tror ikke... Nej, det siger jeg ikke. Og så... Men så blev vi sådan bedste veninder efter sådan... Men det var fordi, at... det var fordi, at på grund af Bella og sådan noget... Altså, så blev vi også bare veninder, ikke? Fordi... Og sådan noget. Altså... nu kan I stå. Was very nice. Du skal ikke spytte på mig. Nå, men jeg har rigtig mange minder med dig, både med hestene og både uden for hestene, og også sådan noget, hvor vi gjorde noget dumt. Og sådan noget. Og, fuck, alt hvad vi gør, det er bare mega sjovt, ikke? Det er bare lige en... Lad lige være med at prøve at seriøst. Vær seriøs. Sig dog, hvad du vil sige. Ja, men nu er det din tur, fordi du gør mig sur nu. Okay, jeg kan rigtig godt lide dig. Ja, det var faktisk godt. Bolle dig. Du har en kæreste. Marie, du skal ikke pisse på den der. Det er fandme farligt. Ja. Puha. Jeg har forresten sagt til Olga i går, at du er kærester. Nej. Okay. Jeg snakker nu. Okay.
Vent, Olga sendte en snap. Skal vi se? Jeg kan mærke det her, bliver godt. Hvad er på? Vil du have med hånden? En lille hest. Den er færdig. Ja, det var ikke noget. Sørgeligt. Okay, jeg kan rigtig godt lide dig, Olga, og du er faktisk du er faktisk ikke en af mine bedste veninder, men du er min bedste veninde. Så. Simon? Ja. Okay, jeg elsker det rigtig meget. Det er faktisk min bedste veninde, og vi har bare været igennem alt sammen. Og man kan bare virkelig stole på dig, ikke? Og Jeg ved ikke navn. for helvede, Sasha. Men ja, man kan bare virkelig stole på dig, og du er rigtig dejlig, og jeg elsker dig bare så meget, og du er bare Fuck, vi har virkelig lavet meget lort sammen. Ja, og det er så dejligt, ikke? Og vi har faktisk ikke lavet særlig meget lort sammen i forhold til jeres to. Vi har mere lavet gode ting sammen. Og nytår, sidste års nytår, så siger man, og vi skal være sammen igen til år i nytår. Kan man godt sige det? Det siger vi godt. Men for ved du, jeg har det som om hele tiden at slå mig. Mig? Og jeg elsker dig rigtig meget, og du er bare min bedste veninde. Virkelig. Kom lige fra hjertet af. Din tur. Vi kommer faktisk til at få den forsyret frem til sammen, fordi du har lovet mig, at vi skal, Når du bliver gammel nok til at... når jeg bliver 18 år, så skal vi flytte i en lejlighed sammen os to. Det er vores aftale på starten af. Da vi var mindre, så skulle vi bo på en bondegård sammen. Men jeg tror lige, vi starter med en lejlighed. Yeah. Altså, det er bare sådan, ikke? Og det skal vi, og jeg tvinger dig faktisk, hvis ikke du har lyst. Og... Hun er for syg. Og så, det er bare det, hold op, min kid er i røde. Sasha! Koncentrer dig. Olga? Nej, Sasha? Ja, koncentrer dig. Vi kommer til at få en forsyret fremtid sammen. Dig og mig og lidt hende. Lad være med at slå jer. Mener det? Og vi elsker dig rigtig meget. Det er sygt i hovedet, ikke? Du er bare sådan den Wow. bedste. Du er bare sådan en, man kan snakke med om alt. Du er bare sådan en, der er der for en hele tiden, ikke? Du er bare sådan en, man har lyst til at give en ordentlig krammer nogle gange. Sådan her. Ja, præcis. Ja. Vil du ramme mig der? Jeg så lige et billede. Så tænkte jeg. Det er min kone! Spytter mig i ansigtet! Ærligt, Maria. Han kunne have en cola. Sådan her. Nej, stop den! Nu. Hvad? Stop den. Ej, hvor er det så, hvad hører det? Det kan jeg sige. Fuck! Det her, det er fuck. Lad være, Maria, jeg kan godt.
Farvel. Farvel. Håber du nåede videoen. Det er faktisk underligt at gøre sådan her. Farvel alle sammen. Håber du nåede videoen, og at du blev glad. Hvis Ja, ikke du og blev smart. glad, så du blev glad. Så kan du Skal vi bare sige det, du blev glad. spilder Du 5 blev timer. glad. Okay. Og vi elsker dig. Jeg venter på, at du gør det samme som mig.